Året er 2050. Den kommunistiske leder Dmitrij Vladimir Stalin har overtaget 2/3 af jordens samlede landareal og også pænt meget vand. Han fandt dog hurtigt ud af, at han manglede penge, hvis han ville leve det liv i luksus, han altid havde drømt om. Men var han ikke kommunist, spørger I sikkert. Gik han ikke ind for lighed og solidaritet? Jo, men kun for dem under ham, så han selv havde et stabilt underlag at træde på. Dmitrij var snedig. For at tjene penge lagde han enorme afgifter på især fedt, sukker, nydelses- og lovlige rusmidler. Hvilket er ironisk, eftersom han var den største producent af vodka. Dette løste han dog hurtigt ved at sælge sprutten til den frie del af verden. På grund af alle afgifterne blev der hurtigt dannet en ny mafia, en underverden af smuglere kaldet fedtegreverne og sukkerbaronerne. Men befolkningen fandt sig ikke i at leve uden sukker og fedt. Derfor startede de et oprør. Oprøret var rettet mod landets diktator Dmitrij, og metoderne var voldsomme. Dmitrij var ikke vant til modgang, og han tog det meget personligt. Don't wanna be all by myself anymore. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Så kom dråben, der fik bægeret til at flyde over. Yes! Alt, der kan ligne Martin over eller Rasmus' have, er ikke Martin over eller Rasmus' have, men en lille russisk provinsby. Okay, det er alt Bjørks pillesnask. Det er godt. Det er cool. Jeg kan ikke gøre, så jeg kan gøre, så jeg er klam på.